Først cykler jeg forbi Kolding Havn, hvor der er mange både. Jeg når Marielundsskoven. Jeg står i Marielundsskoven og kigger på den hårde, tykke is på søen. Jeg kan mærke kulden i mine hænder. Der er brune træer, fordi det er vinter. Der er en mudret sti rundt om søen. Man kan høre de elegante fugle. Der kommer mange rare mennesker, som løber, går og cykler rundt om den kolossale sø på stien. Til sommer vil træerne blive grønne og smukke, og den tykke is på søen vil forsvinde. Jeg kommer hen til posthuset, som er en stor rød bygning. Lige ved siden af ligger banegården. Man kan høre togene bag den røde mur. Jeg kommer videre til det store bibliotek. Det store smukke bibliotek er nyt og moderne. Det ligger tæt på gågaderne med de mange butikker, så der kommer mange glade mennesker. De kommer og låner bøger, læser aviser eller arbejder. Inde på biblioteket er der altid lyst og varmt. De flotte farver derinde gør alle lykkelige. Man kan høre de små børn lege i de 2 sjove børnerum. Der sidder mange dovne børn inde i de gamle computerrum. De spiller Counter-Strike Source over Steam. De bliver alle sammen sure og slår bordene i stykker, når de bliver skudt. Jeg er virkelig sulten, men så ser jeg pizzeriet på Italien. Jeg går derind og føler varmen på min hud. Jeg spiser 3 enorme lækre pizzaer. Det får mig til at tænke på pepperoni. Jeg spiser der hver dag i denne blå bygning. Jeg hører ovnen åbne og lukke. Og alt det bliver råbt ud fra køkkenet. Jeg kan smage den varme pizza skubbe over det hele. Jeg går ned i gågaden og ser mange spændende butikker. Jeg kommer til tårnet med ostebilen. Og så er det store kønne rådhus. Langt, og endelig når jeg McDonald's. Inde i McDonald's lugter der frityre. Jeg bestiller 4 med bacon. Jeg kan høre de små børn skrige og lege i legerummet. Jeg kan høre frityren boble. Jeg kan lugte bøfferne. Fremover vil jeg spise her hver dag. Jeg kan smage den varme bolle og den lækre bøf. Jeg kan smage den syltede agurk. På hjemturen ser jeg Koldinghus. Det er stort og flot. Der er bygget i røde mursten. Ved enden af turen ser jeg Koldings største skole.